Hi und willkommen zu meinem Kanal Video. In der ich schon erzählt um die Ego. Ja. Okay. Men det her, det er sådan en bilting, jeg har bygget. Det er kun noget af den. Det er sådan en rigtig, så det er sådan en udstødningsrør, så er der nogle pistoler sådan til en bil-agtig ting. Men så kan det også blive til en robot. Så kan den sådan skyde, og så kan den dreje den her, så er det sådan en stødting, der kommer ud der. Men så er der denne her også, som er en ret stor ting. Den kan sidde fast her på. Sådan. Den kan sidde fast, så kan den flyve af, men så kan den også blive skiltet, så kan den blive skilt igen. Så kan den blive skiltet sådan her, men så kan den også miste den her, og så kan den miste... Nej! Jo. Okay. Vi skal lige nå at se. Men så kan vi miste, eller så kan den også miste den her, men ja... Det er lidt sådan rigtig delende. Ja, så kan det egentlig blive samlet igen. Og det var min ting. Denne her, den... Jeg har ikke helt selv bygget denne her. Jeg har kun bygget denne her. Altså, det er min onkel, der har bygget denne her. Jeg har bare bygget noget, der kan sidde på her. Det er fordi min onkel er virkelig god til at bygge. Lego. Den kan... Det er fordi, det her det er bare til pynt, bare sådan til at sidde der. Og så her kan motorcyklen lige stå med. Og her kan man så styre og... Ja. Og så rodet her, sådan der ikke lige kommer alt for stor røg herover. Og med blinklys her og det hele. Men den her har jeg selv putte på, fordi vi bruger den i Lego-krig. Nej, jeg har sagt den. Okay. Og så det her, det er til der, hvor udstødningsrøret sidder. Men se, I kan godt lige se, den nogle gange går lidt i stykker. Men det, den sidder i med, at det, den her, den skal ned her i. Det her hul. Så derfor så skal man lige presse ned i. Og så sidder den der. Og så kan den egentlig ikke falde af, så man kan bare køre.